Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inden for Prison. Og jeg har noget spændende, som vi skal lave i den her episode, allerede nu fra begyndelsen, som jeg gerne lige vil vise jer. Det aller første faktisk, det er, at vi har fået en gave fra trierne. Og skal vi lige prøve at læse det op her. Der står, ho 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 ho, glædelig jul fra trierne. Og så skriver de simpelthen, at det er ved at være koldt, smiley. Så skal vi prøve at tage et kig herinde. Haha, der er masser af brød i hvert fald, lægger man mærke til. Og så er der den her, som hedder G-Star Winter, eller ikke Winter, Vinterlederjakke. Så det er da meget fancy. Og de har da ret i, at det er ved at være koldt. Hvor meget er der? Der er 20 kaktus. Hvor meget brød er det, vi har? Der er 3 stacks. Det må jeg da sige, det er ret meget. 60 læder og 1 stack vandmelon, og så har vi også den her. Så tusind tak til trierne for den her fantastiske gave. Vi kan heller ikke rigtig lægge den her ind. Det her er jo alt det normale læder. Alt det normale lædertøj. Skal vi ikke lægge den op til nogle af de her lidt mere fancy ting? Den kan ligge der. I undre er sikkert over, hvorfor der lå et hoved derinde. Det kan jeg fortælle jer lige om lidt. For det er nemlig noget andet. Men jeg tænker, at vi tager det her ned, fordi at der er også noget gulvet. Oha, hvor fanden har de så lagt mit gulv egentlig? Det kan vel ikke ligge ind i nogle af kisterne, kan det? Der måske. Ja, det må være det her. Nå, men så må vi må lige tage det her ud. Oj, der er mere nede. Nå, det er mit loft til min farm. Men ja, vi tager lige den her ud, og så kan jeg fortælle historien om, hvorfor der ligger et hoved derinde. Fordi den er faktisk meget sjov. Det er sådan, at der var en inde på Prison, som skrev til mig, at han var lige flyttet ind i en celle, og så hang der sådan et der hoved på væggen. Og han valgte så at hugge det ned, og så fik han så hovedet. Og han spurgte så mig, om jeg havde lyst til at købe det. Først spurgte han 10 stacks brød, så sagde jeg, ej, det er lidt i overkanten, jeg tror bare, jeg klarer mig. Så sagde han, hvad med 5 stacks brød? Og så det sagde han ja til, fordi jeg tænkte, det kunne egentlig være meget sjovt at have sådan et hoved. Så jeg købte det her hoved her. Og så nu har vi det hoved. Jeg kan ikke rigtig bruge min vandmelon, desværre, trierne. Desværre. Vi smider lige den der derind, og det her, det ved jeg ikke helt. Skal vi smide det her ind? Det gør vi. Så ja, jeg fik det her hoved her, og man kan ikke rigtig bruge det til noget. Men man kan tage det på, hvis man synes det er sjovt. Det er sgu meget. Jeg tror det er en af vagterne eller en af modsene herinde, som jeg har fået hovedet på. Så jeg synes det er lidt sjovt, jeg har det. Så det har vi bare lige til en samling for sjov her ved alle de her rare ting. Så det er jo nice. Jeg har ikke fået så mange penge siden sidst. Jeg har tømt med donations. Jeg har en masse brød dog, som jeg nok godt kan rank op på, men jeg har bare ikke lyst til det. Der var mange af jer, som sagde, hvad det her det var. Det var åbenbart en, det var et navn, som I sagde. Og det var åbenbart en, der havde givet Saki og Kova noget brød. Og så var han så kommet med i deres bande. Så det fjerner vi. Hvor. Nu er min hund i baggrunden, det må jeg undskylde. Men, jeg har fået fyldt den her op. Som I kan se her. Og der var simpelthen en, der donerede sådan 30 stacks kylling. Så den er blevet fyldt op. Så hver gang der er nogen, der donerer kylling til mig, så bliver jeg desværre nødt til at løbe ud og kaste. Hvilket jeg også synes er ret sjovt faktisk. At kaste til folk. Man kan ikke se det her, men... Oj. Nå, er de lidt sure? Nå, men man kan ikke se det her, men efter at de har lavet den her julekalender på Freakyville, så har de fået rigtig, rigtig mange spillere inden. Her i går var de oppe at ramme 1200, vi kan lige prøve at se her, hvor meget har de? Okay, de er på 900 i dag. 971, 72, ja. Men ja, jeg tænker, at vi skal prøve lige at tage nogle af de her julekalender, fordi der er rigtig, rigtig mange, som jeg ikke har taget endnu. Og der er nogle af dem, som jeg ikke kan finde ud af. Træerne. Den kan I se her, det er sådan noget med en maze her, og så skal man klare den. Den kan jeg ikke finde ud af. Kan jeg ikke lige komme tilbage her. Toren, den har jeg klaret. Jeg ved ikke, om jeg klarer den på en video, det tror jeg ikke. Men det er sådan noget, hvor man skal finde noget gavebånd, det kan jeg lige hurtigt vise jer. Jeg har nemlig ikke tænkt jer at gå over dem alle sammen, altså sådan vise jer alle sammen. Men det handler simpelthen om, at man skal hente noget papir, eller finde noget papir og noget bånd.
Og hvis I gerne lige vil vide, hvor det er henne, så kan jeg lige hjælpe jer hernede. Så er der gavebånd. Og papiret, det er lige her. Bum. Og så laver man simpelthen bare over til nissen, og så skal man aflevere det. Så det er, det var den anden låge. Bum. Og den tredje låge kan jeg ikke finde ud af. Den fjerde låge, den har jeg klaret. Hvad var det, man skulle der? Og var det sådan noget parkour her? Jeg ved ikke, skal vi lige prøve at klare det? Jeg ved bare, at mit tastatur, det larmer meget, især når jeg laver parkour. Så det er ikke så skidehamrende smart. Men nu prøver jeg. Jeg skulle mene, at det var en ret lang parkour. Hvis jeg altså lige kan finde ud af at klare den. Jeg ved bare ikke, om den er for lang til sådan, man kan vise den i en video. Okay, det lød faktisk rigtig, rigtig forkert. Det tror jeg bare, at vi dropper at sige igen nogensinde. Løber jeg den rigtige vej? Nej, jeg gør ej. Og man skal derop. Okay. Jeg har faktisk lidt glemt den allerede. Det er ikke så skidehamrende godt, det her. Men lad os lige... Hvorfor hopper jeg? Lad os lige prøve at se, om vi ikke lige kan klare den. Fordi jeg vil gerne lige vise jer, hvordan man gør og så videre. Træeren, den... Det ved jeg ikke helt. Jeg kan godt prøve den på et tidspunkt på en video. Det er bare... Det kommer bare til at tage rigtig, rigtig lang tid. I det, jeg ikke rigtig kan finde ud af, hvad man skal herned. Bum. Og så derned. Og så skal man ind i træet, og man skal hele vejen op. Jeg synes, det er en fancy parkour, de har lavet. Det må jeg lige give dem lidt credit for. Det har de klaret godt. Dem, der har bygget det. Man skal dog ikke rigtig derop. Hvor skal jeg hen? Skal jeg rundt om her? Det skal jeg vel. Okay. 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 Nej, rip. Det her, det kan jeg også huske, det havde jeg meget besvær med sidste gang. Eller ikke sidste gang, men da jeg prøvede den først. Men nu skal vi lige se, om jeg kan ikke lige klare den hurtigt. Hur. Nå. Hold. Okay. Så du er vi ved at være ved vejs ende, egentlig. Og bum. Okay, så det var den. Det var fjerde låge. Nu skal vi til femte låge. Og den har jeg endnu ikke klaret endnu. Fordi jeg har været hjemme hos min far i lang tid, så der er ret mange låger, der venter. Skal vi se, om vi kan klare den. Okay, det var faktisk tæt på. Vi skulle bare lige forbi den der. Ej, starter man helt herovre. Åh, det kommer til at tage noget tid, det her. Okay. Er der nogen bestemte steder, man kan stå? Skal vi lige prøve at løbe herovre? Oh. Whoops. Noget man kan gøre for ligesom at ryge direkte ned. Øj, der kan man. Åh, det var faktisk tæt på. Det var tæt på. Vi røg lige ned efter at vi havde, eller efter vi var døde. Lad os lige se om vi ikke kan, fordi jeg vil rigtig gerne klare den. Altså, vi skal bare ramme lige på der. Wow. Okay. Er der vand dernede? Det er der da. Okay, vi klarede den. Okay, super. Man kan åbenbart godt overleve dertil. For at komme videre til loven. Du troede du virkelig, at du var færdig. Glemte. Rip. Jeg troede lige, jeg var færdig faktisk. Det er... Okay, checkpoint. Var det... Okay, men den... Kan den ikke lige klares den her? Jo. Super. I må undskylde min hund i baggrunden, men den er lidt hysterisk. Ja. Så kunne du jo godt. Sådan der. Okay, vi klarer den. Bla bla bla. Vi kan jo ikke bruge hele dagen på at løbe rundt og lave julekalender. Det her, det er jo ikke en julekalenderserie. Det her, det er jo prison. Så vi skal selvfølgelig lave noget ind på prison i stedet for. Så nu skal vi have jackpot. Det er jo easy. Kappe. Nej, jeg ved det ikke. Jeg har aldrig nogensinde fået jackpot. Jeg har åbnet 200 af dem her. Og jeg føler mig så uheldig, fordi alle mine venner har bare åbnet. Jeg vil også have jackpot. Jeg vil også prøve lige at vinde. Okay, det var faktisk meget godt. Det var faktisk rigtig godt. Er der nogen hernede, jeg kunne høre nogen? Det her, nej, hvor er det henne? Kører nogle items. Uha. Men jeg har rigtig, rigtig mange poletter, som jeg har købt. Som vi prøver at åbne, og så må vi se, hvordan det går. Så jeg håber selvfølgelig på jackpot. Det kunne være hyggeligt. Det kunne lige være rigtig, rigtig hyggeligt. Klokken den er 11 om aftenen. På en onsdag lige nu, så... Ja, yeah, der er 39 online, som I kan se ude i højre side. Vi har faktisk været ret heldige med det, vi har vundet, udover at vi lige vinder jern nu. Men ja,
Jeg har en masse brød, som vi lige hurtigt skal over og sælge her om lidt. Men nu vil jeg bare lige se, om vi får jackpot. Det kunne nemlig være rigtig, rigtig nice. Men vi kan jo ikke være heldige hver gang. For at sige det lige ud, så har vi aldrig været heldige før. Så ja, det er jo super nice. Der er en, der vil have et screenshot, kan jeg læse ned i chatten. Er det ham her? Han kan vel bare tage et screenshot. Altså, jeg står ret stille her de næste par sekunder. Hvor jeg lige skal have jackpot, please. Kom. Jeg har ikke engang set dragægget endnu. På nogen af dem her. Hvor rib er det lige? Det er rigtig rib. Og jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg er en lille smule træt. Og det er der også en god grund til. Det er nok fordi, at klokken er så mange, som den er. Wow. Den er ikke god, den der. Nej, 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 nej. Så bliver jeg bare spammet. Ah, hjælp. Okay, sådan der. Ikke med dig. Huha. Okay. Okay. Kom nu. På en af de her tre her. Kom så. Oj. Har vi egentlig ikke snart tjent på det her? Jeg havde 173.000 til at starte med. Så hvis vi tjener på det her, det kunne være ret sjovt. Jeg har aldrig nogensinde lavet profit på det her før. Det tror jeg heller ikke, vi kommer til, medmindre vi får et drag, ikke? Nah. Nej, det gør vi ikke. Intet profit til mig. Rip, rip. Og endnu mere rip. Åha. Halløj. Halløj. Okay, der er lige en vagt derinde. Det er da hyggeligt nok. Det er da mega hygge. Jeg har fået en masse donations af jer dejlige seere. Jeg har dog taget dem ud. I kan se, jeg har fået masser af læder. Jeg ved ikke, om jeg har fået flere diamonds. Jeg har fået en masse blaze rods, en masse lapis. Lidt af hvert, faktisk. Der er også rigtig mange af jer, der har en tendens til at give mig kylling. Så den er fyldt op. Men ja, jeg tænker lige hurtigt. Skal vi ikke lige hurtigt gå ned og høste den her farm? Og så kan vi... Nej. Hvad laver jeg? Sådan der. Jeg ved ikke, er den for høj? Jeg synes, den er lidt høj. Det kan godt være, det er bare mig. Jeg har skruet helt vildt op på mine sounds. Det kan også være, at de får lave. Jeg ved det ikke. Lad os prøve at have den her. Det må vel være fint. Øj, det vil jeg gerne have. Sådan der. Jeg kan høre lava. Er det fordi, der er lava et eller andet sted i nærheden? Jeg ved i hvert fald, at lige inde til venstre for min farm, altså herinde, der er der celler, så der skal jeg ikke grave ind. Men jeg kan vel godt grave nedad, hvis det er. Jeg kan godt lide, der er en, der spørger mig, om jeg giver en polet i casino. Lol. Nå. Okay, så vi får lige en halv stack mere weed ud af det her. Cirka. Er det ikke nogenlunde en halv stack? Det kan være, det er præcis en halv stack. Jeg har jo matematik på A-niveau. Ja. Easy. Okay. Seeds, vil jeg lige holde herover. Bum. Og så skal vi ned til Black Market. Og have masser af moneter. Det bliver jo nemt. Ja. Og jeg ved ikke, om jeg fangede det. Men i sidste episode, så sagde jeg, at jeg ikke ranker op, lige så snart jeg har fået de 2 millioner. Fordi jeg vil gerne blive her sammen med mine venner. Så ja. Sådan er det. Lad os prøve at se, om vi kan overleve det her, uden at blive nakket. Eller slået til plukfisk. Lad os lige prøve. Åh, jeg ved heller ikke, om jeg har købt data til min gamle celle. Åh, det er vigtigt faktisk. Nu må jeg lige se. Ja, vil du have en? Ellers så kan vi godt nok ham der løber bag os, hvis det er. Okay, der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Godt så. Okay, skal vi se. Nu har vi 2 millioner. Easy. Ja, den er oppe på 2 millioner. Bum. 2 millioner, vi kan ranke op. Men vi gør det ikke. Desværre. Jeg har forklaret det i min anden video. Og det er simpelthen fordi, at jeg har lyst til at være i den, den her rank af prison, så, ligesom Trian er, ligesom Jude er, ham som var med i min sidste video, det hele, så jeg har simpelthen ikke tænkt mig at skifte til A. Vi kører lige nogle flere, der er ikke mere herinde, vel? Nej, jeg har vel fjernet det hele. Okay. Åh, det kan være, der er nogen, der har doneret, det kunne egentlig være meget sjovt. Jeg har været væk herfra i sådan... Hvad er det, 4 dage herfra? Nu er min dør åben, der er ikke noget deri.
Der er nogen, der er doneret? Nej. Okay, det der, det gider jeg egentlig ikke rigtig at have. Hvad med det herinde? Skal vi lige tage dem med? Det kan vi vel godt. Så ja, der er egentlig ikke sket så meget på prison. Jeg har som sagt fået en gave af trierne. Det er super dejligt at få en julegave. Vi må vel give en tilbage i den her episode også. Jeg skal bare lige tænke over, hvad det skal være. Så det må vi vel se i næste klip. Jeg løber bare lige hurtigt tilbage til min celle. Og ja. Ja. Jeg kan godt lide, hvor mange der skriver til mig. Jeg hader det der med, at folk skriver mit navn. Og så et spørgsmålstegn. Og så skal jeg svare ja. Og så svarer de ikke, hvad de vil spørge om. Det er bare sådan, du har lige fået chancen for at spørge om noget. Altså, jeg læser sådan ret meget i chatten. Så det, der er ret stor sandsynlighed for det. Men hvis folk de bare spørger mig om et eller andet dumt, sådan noget som, må jeg join din celle og sådan noget, det er bare, nej. Nej. Altså. Jeg kan ikke. Lad mig sige det sådan. Har jeg noget hernede? Nope. Det har jeg ikke. Lad os se, hvad der sker i næste klip, hvor vi skal, jeg tænker, vi tager over til trierne, og så skal vi, lave noget sjovt derovre. Vi har jo en masse ting. Har vi ikke? Jo. 62 diamonds. Det kan vi da godt få lidt sjov ud af. Vi skal vel ikke rigtig bruge dem nu, hvor vi ligesom har så mange penge og så videre. Og vi har jo også alt det her. Den der, den kunne jeg godt tage på. Nej, jeg har det her fancy noget. Jeg ved ikke hvordan jeg har fået det her lyseblå farve, men lyseblå, det bliver jo lavet af lapis og bone meal. Og hvor fanden har jeg fået bone meal fra? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, for det ved jeg ikke. Det er rigtig mærkeligt. Skal vi lige tage nogle poletter, inden vi stopper? Jeg vil rigtig, rigtig gerne prøve at have jackpot. Jeg har åbnet rigtig, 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 rigtig mange. Okay, vi prøver 5 mere. Lad os prøve. Vi har stadig 2 millioner. Lad os nu prøve at se, om vi er heldige. Nej. Uha. Åh, den lækker. Jackpot, please. Okay, vi fik... Okay, er det her noget profit, vi er ude i? Hov. Hvad skal der? Okay. Nej, okay. Det tror jeg ikke, det er. Men der vil jeg selvfølgelig lige få jackpot. Ej, hvad kunne det egentlig være nice at få jackpot? Det kunne jeg godt bruge. Det kunne jeg rigtig godt bruge. Okay. Sidste... Diamant på let. Hvad så? Øj. Nej, han tager den ikke, vel? Ah, tusind tak. Vandet, må lige skrive det. Tusind tak. Okay, lad os prøve. Det her er den sidste på let. Okay, vi fik ja, det var fint nok. Det var fint nok. Ja, lad os løbe tilbage til cellen, og så tænker jeg, at vi selvfølgelig løber over til trierne her. Og så skal vi lave et eller andet sjovt ved dem. Hvad får de egentlig donations? Hmm. Masser af brød og sådan noget. Nå, jeg får bare pickaxes. Nå. Ja, men lad os nu se, hvad vi får lavet over ved trierne. Vi skal have lavet et eller andet sjovt, tænker jeg. Ikke bare sådan en gave, rigtigt. Vi skal have lavet noget drilleri. Vi skal være en drillenisse. De skal være de gode nisser, der giver gaver og så videre. Vi skal være den onde nisse, der driller. Så det bliver sjovt. Lad os se, hvad der sker i næste klip. Vi står lige nu over hos trierne, og vi skal til at lave en lille prank på dem. Ja, I har hørt rigtigt. Jeg har en masse ting her, som vi lige hurtigt kan prøve at tage ned på hotbaren. Jeg vil gerne give dem en lille gave, samtidig med at vi pranker dem. Så det som jeg har tænkt mig at gøre i den her prank, det er lapis blocks. Ja, yeah. Vi fylder hele deres main sal med lapis blocks. Og det kommer nok til at tage lidt tid, men det bliver rigtig, rigtig sjovt, tænker jeg. Så kan vi ikke lige få en i hjørnet, lækkert. Og så kan de jo bare være, kan de være her? Ikke der? Jo, det kunne de godt. Vi kommer nok til at bruge rigtig, rigtig meget, så må ikke bare lige, vi skal fylde sådan lidt mere random på, agtigt. Ja, det bliver rigtig godt det her. Nej. Og så også hernede på gulvniveau.
Okay. Der er rigtig meget lapis, det ved jeg, men jeg kan altså ikke rigtig bruge alt det her til noget, fordi jeg har masser selv. Eller det har jeg så ikke mere. Men jeg havde alt det her, og jeg bruger ikke lapis til noget overhovedet. Så jeg tænker, hvorfor ikke bruge det på en lille prank? Det synes jeg, det kunne være sjovt. Men lad os stille en kiste i midten, hvor man, eller vel, at vi kunne faktisk lave en lille, hvad hedder det, en lille sådan labyrintagtigt, hvor man kan komme igennem. Sådan der. Så kan man komme igennem her. Så kan man komme igennem her. Hvad er det? Sådan der. Okay. Ja. Jeg er næsten ikke mere tilbage, men så kan man komme ind her. Man kan ikke komme derind. Og man må heller ikke kunne komme herind. Der kan man ikke komme ind i forvejen. Sådan der. Okay. Og sådan der. Det ser godt ud. Og så kan man komme igennem. Man kan måske komme lidt videre her. Og så kan vi jo stille en her, hvor der står noget tekst. Så vi kan starte med, at vi kan godt lige stille dem her igen. Og der måske også. Så. Okay, sådan der. Så kan vi sige. Kære Trier. Sådan der. Vandet. Triarara. Okay, så kan vi sige. Jeg indrømmer gerne, gerne, at jeg er lidt misundelig på jeres pool. Så kan man sige, her får I lidt. Nej, det kan man ikke sige. Man kan sige, så nu har Drille Nissen været på besøg. Og så kan man skrive sådan der. Okay. Og sæt hjerte. Kan man ikke lige lave mellemrum først? Nej, det kan man ikke. Så må vi lave vandet. Så må vi lade være med at lave den der. Mellemrum hjerte. Boom. Okay. Og så lige tre diamonds. Hvad ser bedst ud? Sådan der. Det tror jeg. Jeg tror, det er sådan der, vi gør. Så ja. Vi kunne også give dem 4 diamonds egentlig. Og så lige låne ekstra ting. Jeg vil gerne give dem noget ekstra, fordi den ser lidt tom ud, den kiste. Så vi henter lige hurtigt noget andet, uden at blive nakket her. Halløj, farvel. Okay, så. Hvad har vi her? Vi har noget herinde. Har jeg redstone? Åh, vi kan lave det om til redstone. Åha. Det kunne vi lave meget sjove ting med. Eller mange sjove ting med. Har vi ikke noget fancy, vi kan give dem? Nej, ikke det der. Jeg giver dem heller ikke noget af det her. Det gør jeg ikke. Har vi noget hernede? Nope. Har vi slet ikke noget? Vi kan også sætte lidt vand rundt omkring egentlig. Det kunne også være meget sjovt. Jeg skal heller ikke bruge alt det her vand til noget. Okay. Vi har ingenting, som vi ligesom kan give dem, som er som er en lille smule sjovt. Nej. Vi kan vel give dem noget af det her. Vi kan give dem en diamond mere. Det vil jeg gerne. Og så kan vi give dem nogle blaze rods. Og vi kan give dem noget jern. Er det det, vi gør? Så en anvil måske. Sådan der. Og så kan vi give dem nøglen til VIP-cellen tilbage. Nej, men det kræver en anden historie. Så skal jeg skrive flere skilte. Det må vi gøre på et andet tidspunkt. Okay. Der løber en vagtbot rundt og slagter folk herover. Nej, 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 nej. Øj, vi løber lige en runde. Tag lige en runde. Farvel. Og der har vi vagtbotten. Kommer han fra siden. Øj. Ej, rip. Så bliver jeg bare bugget der. Gider du at smutte væk, snotfis? Nej, jeg gider ikke have dine fucking pickaxes. Dem kan du beholde selv, du. Værsgo. Ah, nej! Ah, rip! Rip! Gå væk med jer, mand! Hvad er det her for noget? Ah, okay, jeg skal lige hurtigt have nogle liv. Jeg tør ikke. Jeg har masser af ting på mig. Åh, det ville være nederen, hvis jeg mistede dem. Det er en gave til trierne for helvede. I kan sgu da ikke nakke mig. Hvad er det for noget?
Hvad er det for noget? Det er korrupt. Okay, hvis vi lige laver sådan et trick her. Okay. Ja, se. Nu når vi det. Godt nok. Endelig. Phew. Jamen, for pokker da. Okay. Så man kommer ind her. Vi skal lige have sat noget vand. Sådan der. Okay. Der. Og der. Det her, det bliver godt, kan jeg mærke. Kan vi ikke sætte noget? Vi kan sætte noget vand der. Noget vand der. Okay. Det bliver en god prank, det her. Det tror jeg. Og hvor bliver den sidste? Den skal være der. Så. Smukt. Spændende, beholder jeg os. Hey, der er faktisk en mere. Kan det ikke lige være, når man kommer ind her? Der. Sådan der. Så er der også vand over det hele. Okay. Øj, man kan ikke læse det. Nej, vent lidt. Den skal væk. Okay. Og den kan være... Den kan være der. Godt, det er fint. Så, vi smider en ekstra diamond ind. Vi smider nogle blaze rods ind. Hov. Jo, det er fint, tror jeg. Sådan der. Og så kan vi smide... Det her ind. Sådan. Og hvad kan vi så gøre med de her tre, vi har nu? Det kan vi jo ikke rigtig gøre noget ved. Hvad hvis vi laver sådan her, og sådan der. Og så smider... Oh. Sådan der måske. Og så fem. Hvad kan vi bruge det til? Det kan vi jo ikke rigtig bruge til noget. Det er forkert, det her. Hvad er det, jeg laver? Vi laver bare sådan her med iron, og så laver vi sådan her. Sådan der, det er fint. Det er en fin gave. Er det ikke? Eller hvad? Sådan der. Det ser pænere ud, synes jeg. Godt så. Det er en fin prank. Skal vi lige læse det højt igen? Der står: Kære trier, jeg indrømmer gerne, at jeg er lidt misundelig på jeres pool. Så nu har drillenissen været på besøg. Jolix. Den synes jeg faktisk er rigtig god. Og man kan ikke komme forbi nogen steder, kan man? Nej, man kan ikke komme over til deres pool. Det er godt. Man har kun den her ene vej, som man kan gå. Og det er lige her. Man kan ikke sprinte i vand, åbenbart. Det er lige den her vej her. Og så rundt, og så bum, over til kisten, ikke? Hvorfor sidder jeg fast i vand? Det skulle da fucked up, det her. Nå, whatever. Den er fed, den her prank her. I like. Judex approves. Så nu må vi lige tilbage uden at dø. Tak. Det var godt. Det var rigtig, rigtig godt. Skal vi lige lægge tingene tilbage? Det er ikke herinde. Det er herinde. Og spande. Nej, ikke der. Her. Godt så. Så nu skal jeg faktisk have skaffet mig noget mere lapis. Fordi at jeg skal have udvidet den her på et tidspunkt. Og hvorfor er der ikke... Nå, never mind. Den her, den skal vel udvides på et tidspunkt. Så jeg tænker, jeg skal bruge noget mere lapis alligevel. Så alt det der lapis der... Ja, det må vi lige få skaffet tilbage på et eller andet tidspunkt. Ellers, så tror jeg bare, jeg vil sige tak fordi, at I har kigget med på den her video. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har, så gå ned og smid et like på den her like-knap, der er nede på min video. Sådan en findes der nemlig. Så det kunne være dejligt, hvis I gad at gøre det. Det vil gøre min dag meget bedre. Og ja, så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej!